kreativitet, inspiration, være sig selv, være en bad bitch, føle, man kan gå ud og smadre alle andre med sin egen. I'm a bad bitch every day of the week. If I hop up on the mic, they gon' play it on repeat. Cash 100 million. Den her negleshop har 100% reddet mig fra alt det lort, jeg rendte rundt og lavede. Jeg tror, jeg er et menneske, der har brug for struktur i mit liv. Jeg har brug for en rutine, og jeg har brug for at være sammen med mennesker, og jeg har brug for at være kreativ. Og det er ligesom alt det, som jeg ligesom får ind ved at sidde her og lave mit eget lille univers. Så i dag er det faktisk min veninde, der skal have lavet negle. Og hun er en af dem, der har hjulpet mig med at starte lidt det hele. Fordi hun har været en af de første af mine kunder, der har fået lavet negle og postet den. Og det var faktisk også lidt sådan, jeg kom i gang med mine venner. De repostede ting, som jeg lavede på dem. Ej, jeg har det bare så meget bedre, når jeg har negle på, end når jeg ikke har negle på. Og Ida laver de pæneste negle. Så sådan, jeg føler mig bare så meget mere sådan, jeg føler mig bare flottere, når jeg har negle på. Hvis man ikke har prøvet det før, så tror jeg ikke, man forstår, at man føler sig faktisk. Det er næsten altid det, mine kunder siger til mig. Det er, oh my god, nej, nu føler jeg mig. Så sidder de sådan her, så sidder de der. Du ved, ikke? Man føler sig bare anderledes, fordi du behøver ikke make-up, du behøver ikke hårdt. Du ved, så længe du har neglene, der bare kører. Altså jeg vil sige sådan, at jeg føler ofte før, så der har det været meget sådan der, når man, så er du en dulle, hvis du går så meget op i dig selv. Så er du en dulle, eller sådan der, du gør det for andre og sådan noget. Og nu er det bare sådan blevet så meget på moden. Jeg kan godt lide at få opgaver, hvor, som jeg skal udføre. Og det er sådan også op i mit eget hoved. Okay, så sådan, der er ikke noget tvivl. Jeg har altid været en, der tænkte virkelig meget over tingene. Tænker non-stop. Sådan der, jeg kan næsten ikke engang se tv, fordi jeg tænker. Og fordi jeg tænker så meget, så begyndte jeg at få en masse angst. Og en masse social angst. Så begyndte jeg lidt mere at lære nogle mennesker at kende. De kunne også lide at feste. Jeg kunne godt lide at ryge, jeg kunne godt lide at tage stoffer, og det begyndte jeg så også på. Og det tog så bare fucking overhånd. Jeg kan huske sådan første gang, at du lavede et sæt negle til mig. Det var sådan nogle sygt cute, det var sådan nogle press-ons, du havde lavet. Altså, jeg har altid været kreativ anlagt, og når jeg er meget ude i mine tanker, så kan jeg godt lide at sidde og lave noget kreativt. Så startede jeg med bare at købe sådan nogle plastiknegle, hvor jeg så sad selv og tegnede på dem og limede på dem, og jeg prøvede alt muligt af. Altså jeg vil lyve, hvis det ikke de fleste kunder ikke siger, at det er de flotteste negle, jeg nogensinde har fået lavet. Fordi de netop ikke har haft en negleteknikker, som der gider til tid. Altså i min shop, jeg ser det både som great art, men jeg tror, det jeg sådan mest ser det som, det er sådan en community. For folk, der er lidt anderledes. Folk, der godt kan lide at skille sig lidt ud. Jeg har haft kunder helt ned til 12 år gammel og helt op til 52, du ved. Jeg har mange forskellige køn. Nu har jeg ligesom masteret lidt negletingene, og så jeg kan godt mærke, at der skal ske noget mere. Jeg, sådan, nu begynder jeg også at lave sådan tandsmykker, og så skal jeg snart have en website op, hvor jeg så begynder at sælge produkter. People gonna love it, så længe du expresser dig selv. Jeg håber, om et par år, så har jeg åbnet med sådan en masse andre, sådan der, andre mennesker, der laver beauty-ting, åbnet sådan en salon. Og ikke fordi den skal hedde bad bitch, men bare sådan der til alle mennesker. Det handler bare om at lade være med at sætte grænser, du ved. Prøv sådan der lidt forskelligt, og sådan der, og så finder du ud af, hvad der er din stil, og hvad du synes, der er fedt at lave. Og så bare sådan prøv noget vildt, i stedet for bare at holde dig indenfor. Jamen, det kan folk ikke lide, det synes folk er for meget. Bullshit.